Før vi kan gå i gang med at tale om universets alder og Hubble-konstanten og alt sådan noget, bliver vi nødt til at forstå det basale, som er rødforskydning. Rødforskydning bygger oven på Doppler-effekten, som handler om, at en lydbølge eller en lysstråle, der bliver udsendt fra et objekt i bevægelse, får en forskydning. Øverst her på eksemplet er der vist et eksempel med Jorden, som er et stillestående objekt. I det her tilfælde tænkt eksempel, som modtager noget lys fra en galakse, der bevæger sig den her vej. Det, der kommer til at ske, det er, at lyset, der bliver udsendt fra den galakse, bliver forskudt, altså det bliver strukket i det, at galaksen bevæger sig den her vej. Hvilket gør, at vi kommer til at observere en højere bølgelængde. Fordi bølgerne ligesom bliver strukket ud, hvilket vil sige, at vi får en rødforskydning af lyset, fordi at det synlige lys, vi kan se, jo højere bølgelængden bliver, jo mere rødt bliver det. Så den bølgelængde, vi kommer til at observere, den kommer til at have en højere bølgelængde end den reelle udsendte bølgelængde. Så har vi så blåforskydning, som er det viste eksempel her, med igen har vi Jorden og en galakse, der udsender noget lys. Her ser vi, at galaksen bevæger sig hen mod Jorden. Altså bliver bølgelængden lavere, end når det er rødforskudt, i det, at det udsendende lys bliver komprimeret foran galaksen. Altså vi får en lavere bølgelængde, og så derfor kommer vi til at få en blåforskydning, altså at lyset kommer til at blive observeret mere blåligt fra Jorden. Når vi skal måle afstanden i universets store afstand, så kan vi ikke længere bruge parallaksemetoden, fordi at den skaber simpelthen for stor usikkerhed i, at de vinkler, vi måler, jo længere væk de ligesom er fra hinanden, de to objekter, vi måler vinklen fra, kommer til at skabe en større usikkerhed i, fordi at en 0,00 grad, en grad, kan have en meget stor forskel i afstand, og risikerer, man rammer rimelig betydningsfuldt forbi. Så vi bruger en anden metode her. Vi ved ligesom, at universet udvider sig hele tiden. Det kan vi se ud fra en masse målinger. Og i at alle galakser ud for vores nabolag, de har en rødforskydning. Altså det vil sige, at de bevæger sig væk fra os. Bortset fra de nære galakser, vi har, de har en blåforskydning, hvilket vil sige, at de bevæger sig hen mod os. Men Z regner vi ud ved at tage delta til lambda. Altså den originale lambda, og så den lampe, vi observerer, som er blevet rødforskudt, og dividerer den med lambda. Den kan vi så smide ind i vores formel her til at finde v, altså hastigheden, universet udvider sig med. Eller hastigheden, den galakse har væk fra os. Det gør vi ved, at vi tager z, altså det her herop, og ganger det med c, altså lysets hastighed, som en konstant. Hernede har vi h, det er Hubble-konstanten, som er 67,4. Hubble-konstanten ændrer sig. Det er ikke en særlig god konstant, i at den ikke er særlig konstant. Men at det er en konstant, vi har i kraft af, at vi ikke har gode nok målemetoder lige nu, eller jo, vi kan anslå den rimelig præcist, men ikke sådan 100% præcist. Så det er et estimat på, at universet udvider sig cirka med 67,4 km i sekundet per megaparsec. Så når vi dividerer hastigheden, altså hastigheden, en galakse bevæger sig væk fra os, med Hubble-konstanten, så får vi afstanden, altså hvor langt væk den er fra os. Når vi har afstand og fart, så kan vi regne ud,
lang tid universet har været her. Fordi at hvis alt bevæger sig væk fra os på jorden, altså hvis alt har en retning den her vej væk fra jorden her, så må vi jo så antage, og alt bevæger sig med en konstant fart væk fra jorden, at vi på et eller andet tidspunkt har alt været samlet herinde, et sted i midten. Alt stof har været samlet herinde. Og det er så heraf Big Bang-teorien kommer. Og vi kan regne, hvor lang tid vi ligesom har været i gang med at bevæge os ud ved, at vi siger, distancen divideret med hastigheden, det må så være lige med tiden. Og altså, den tid, universet har eksisteret i, er cirka 15 milliarder år.